Selvom Vera hun er en hest, så er hun egentlig også både en vandhund og en ret stor madgris. Jeg hedder Emma, og det her det er Vera. Vera hun er min 7-årige islænderhoppe. Hun er min allerbedste pige, og hun er mit et og alt. Hvis jeg rigtig skal forkæle hende, så putter vi i traileren, tager ud til stranden, lader hende løbe den hurtigste galoptur på stranden, og så er det ellers bare ud i vandet. Dagen efter sådan en tur, så har hun godt brugt de musklerne, og så fortjener hun bare at blive forkælet med en time lang massage, et varmt bad, olie på, og bare rigtig blive gået igennem, forkælet og afslappet, så vi er klar til en hel ny dag. Fodring, hun får ikke bare en skål fuld et eller andet, det bliver målt af, og det bliver vejet, og det skal dufte godt, og det skal være lækkert. Veras strøelse, det skal selvfølgelig også være lækkert, så hun har sådan noget helt hypoallergisk, støvrenset, eukalyptus-duftende strøelse, og jeg ser det lidt som at lægge rent sengetøj på. Altså, hvem elsker ikke det? Vera, hun er mit ønskebarn. Hun er min helt særlige pige, og hun skal have det allerbedste.